Jeg har lavet denne film for at vise, hvor dejligt der kan være i Danmark ved de forskellige årstider. Så rigtig god fornøjelse. Nu får du ikke for slæver dig. Nu er det tid at få stolene frem, fordi solen skinner så herligt. Der er meget, der skal behandles først, jo. Jeg har et par dage her, hvor jeg bare skal være væk.